Vores cybersurvey i år, den viser et stærkt stigende antal cyberincidents. Det danske erhvervsliv er blevet ramt med 69% hændelser, og det er et kraftigt tal. Så hvad er det for nogle virksomheder, der bliver ramt? Jamen det er et stort, bredt spektrum. Det er fra den lille tømmermestervirksomhed til den meget store koncern. Så alle er udsat. Hvorfor flere og flere virksomheder rammes, det gør de, fordi vores IT-landskaber forandrer sig. Vi har ikke fulgt med. Vi har de sidste 10 år arbejdet med vores IT uden egentlig at tænke sikkerhed. Og derfor lige pludselig nu, så står vi udsat, alle vores data er udsatte, og det bliver udnyttet af de her kriminelle. Når vi rykker ud og skal hjælpe de danske kunder med at forebygge eller tage imod de her angreb, som de bliver udsat for, så kan vi se, at der mangler information, viden, tilgængelighed på vigtige ressourcer i virksomheden. De er simpelthen ikke klar til at blive ramt af et incident. Så hvad gør man så? Man er nødt til som virksomhed at få testet sin sikkerhed. Man er nødt til at snakke, hvad der er for nogle risici og nogle trusler, man står overfor. Og man er nødt til at lægge en plan for, hvordan skal vi forebygge. Og det uanset om du er lille eller stor.